Mine handlinger var for ingenting. Mine handlinger var for ingenting. Jeg forsøgte at tilskynde hende til at tage handling. Jeg forsøgte at tilskynde hende til at tage handling. Du tilskynder mig ikke ved bare at fortælle mig om mine pligter. Du tilskynder mig ikke ved bare at fortælle mig om mine pligter. Det er din pligt at møde i retten. Det er din pligt at møde i retten. Hun har en sag i retten. Hun har en sag i retten. Sagen i retten har trukket ud i 2 år. Sagen i retten har trukket ud i 2 år. Problemet med ansættelsen har trukket ud i flere måneder. Problemet med ansættelsen har trukket ud i flere måneder. Han har tilbudt at ansætte mig, hvis jeg accepterer hans vilkår. Han har tilbudt at ansætte mig, hvis jeg accepterer hans vilkår. Kendskab til et fremmed sprog er et af ansættelsesvilkårene. Kendskab til et fremmed sprog er et af ansættelsesvilkårene. Hvor mange fremmedsprog taler du? Hvor mange fremmedsprog taler du?